Jeg valgte at studere russisk, fordi jeg gerne ville vide mere om sproget. Jeg ville rigtig gerne lære et nyt sprog, men også prøve at forstå et land, som måske er lidt misforstået på mange områder. Jamen, på Ruslands studier, der handler det først og fremmest om sproget. Altså, man skal lære russisk fra bunden af. Det kan godt lyde som en, altså, som en skræmmende opgave, som en stor opgave. Men det er det egentlig ikke. Altså, det er meget stille og roligt. Altså, læringskurven er selvfølgelig stejl, man lærer meget på kort tid. Men vi har nogle virkelig dygtige undervisere. Ruslands studier i Aarhus giver jo adgang til et verdenssprog og til en kæmpestor region, som er meget vigtig, både for EU og for Danmark. Det er jo vores nærmeste nabo. Og Rusland har altid både udfordret os, men også udvekslet med os. Og hvis jeg skal sige, hvad er Ruslands studier på Aarhus Universitet med to ord, så er det netop udveksling og udfordring. Jeg synes, det er et kæmpe privilegium at få lov at bruge 3,5 år på at gå så dybt ned i et enkelt land og et enkelt sprog, altså som vi gør på Ruslands studier. Fordi det er et lidt mindre studie, så er der også den kæmpe fordel, at man kommer meget tættere på både sine studiekammerater, men også sine undervisere. Først og fremmest så lægger vi jo vægt på, at man får viden om russisk sprog. Og oven i det, så får man indgående kendskab til nyere russisk kultur, russisk historie, samtidens russiske politik og samfund. Ja, uanset hvad, så har jeg fået en hel masse viden, en hel masse færdigheder, som jeg kan bruge til rigtig mange forskellige ting. Lige nu der kigger jeg mest på at gå forskervejen. Jeg drømmer om i fremtiden at arbejde enten som sprogofficer eller et andet erhverv, hvor jeg kan bruge mine sproglige kompetencer og mine kulturelle kompetencer, som jeg har tillært mig på studiet, og arbejde som en eller anden form for brobygger mellem to meget forskellige verdener.